4 måneder gammel bliver Jørn fjernet fra sine forældre og placeret hos en plejefamilie. Kom, i dag er Jørn 19. Han kommer i konflikter med alle. Han lider af autisme og ADHD og føler sig tabt af systemet. Det er gået meget ned ad bakke. Jørn har ikke gjort noget galt. Det er vi andre, der har kvejet os. Hvad sker der, når systemet svigter? Det er svært at holde ud til at se på, synes jeg. Altså, det er mennesker. Og hvad gør vi så med dem, der ikke har nogen til at kæmpe for sig derude? Vi deler et nyt kapitel af Jørns liv. Mors lille dreng på egne ben. Torsdag kl. 20 på TV2 og TV2 Play.